sidste omgang, den var rigtig god. Men så er der tiden gået. Den sidste omgang, jeg havde her, var rigtig god. Jeg hentede en kæmpe portion og lå lige røven på det, da vi var færdige. Men så sluttede tiden. Jeg troede, jeg var kommet i 17, men fuck det.